Og i morgen så kommer Bjerringbro FH på besøg her i Hastinghallen. Hvad er det for en kamp, Hastingborgerne kan forvente at se? Jeg tror, det bliver en tæt kamp, og en intens kamp ikke mindst. Rækken den er rigtig tæt, så alle point de tæller. Så der kan godt blive drama i Hastinghallen i morgen. Og I har jo i den grad revanche til gode. Ja, det må man sige. Sidste gang der fik vi en ordentlig røvfuld på godt dansk. Så det vil vi rigtig gerne revancere, og det tror jeg også, vi kan i morgen. Og Bjerringbro, det er jo ikke nogen sådan et hold med store profiler, men hvad er det for et hold? Jamen først og fremmest så har de et rigtig godt kollektiv. De er rigtig gode på alle pladser, men de har specielt en Helle Valentin og en Line Gyldenløve. To af deres bagspillere, som laver rigtig mange mål, og som også er grundstenen i deres spil, så dem skal vi have styr på. Og så skal vi bare give den gas. Altså, vi skal ud og løbe med dem, og vi skal være dem, der styrer kampen nu.